Hej sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi Farming 19, og jeg havde glemt at optage, så jeg havde begyndt på at høste min mark her. Og så havde jeg også begyndt med at presse over på den anden mark. Men i sidste episode, der havde vi jo den her mark, og hvad blev vi at høste, og var ved at høste den mark 19. Og mark 28 her, den er vi ved at høste nu. Og der tror jeg bare, jeg sætter nogle worker til. Og prøv at se her. Den her, den holdt jo anderledes før. Der holdt den her jo med, at den holdt... hvad fanden? Den holdt sådan... Den der var over med pressen, den holdt der, hvor traktoren holdt nu. Men det gør den så ikke. Det er mystisk. Men det var fordi, jeg begyndte med at presse i den opdelelse, som jeg ikke lægger ud nogensinde. Og her holder mine to Fandier. Fandi 1 og Fandi 2. Og så Casey her. Og så har vi Casey 1 derovre. Casey her, Casey derover. Så jeg begyndte med at presse, og så fandt jeg ud af, at den ikke optaget, og det var lidt sørgeligt. Jeg skulle faktisk have set med, da det var, jeg begyndte med at presse. Det var virkelig funny. Den går modsat. Den der midten der på siden, den går modsat. Men jeg tror bare, at jeg vil bare sige, hug sokken. Så underfugler jeg lige den her battle track. Den her ballekører her, den tror jeg ligger sådan med, og så... Sorry, jeg giver dig ingen græs. Der kommer sgu nogle fine baller ud af presseren her. Ikke fordi den presser dårlig eller noget, men prøv at se det her. Det er ikke rigtigt, hvad Majtaskeren har gjort. Jeg har købt en høvænder, det havde jeg næsten. Det havde jeg også på optagelse, men den optagelse er en fejl i. Det var bare synd. Men der... begyndte jeg så med det der pis der. Så jeg tror bare lige, jeg går sådan her. Sådan der. Og selvfølgelig så er det sæson 2 det her. Og det bliver en meget bedre sæson end sæson 1. Sæson 1 der fik jeg nogle ting, der ikke virkede. Og det var kaos, der var i sæson 1. Sæson 1 det var kaos. Det her det er slet ikke kaos. Men som I kan se, så har jeg ikke så mange penge tilbage. Jeg har 8,8. Det er 8.800 eller et eller andet. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg har så lidt. Men det skulle jo gerne være, fordi at jeg har købt alt muligt. Hvis jeg går ind under min garage, så hvis jeg går ind under her, så kan jeg ikke finde de mine, der kan jeg kun finde de maskiner, jeg rigtig har købt. Jeg kan ikke finde min case af det der. Hvis I kan hjælpe mig med det. Jeg prøver at se, hvad jeg har købt den her, men jeg kan ikke finde den nogen steder. Den er ikke noget ved shoppen eller noget. Det er bare virkelig irriterende, fordi jamen, jeg har sådan lyst til at have den. Fordi det var den, jeg faktisk skulle presse med, men jeg kan jo ikke finde den, så det er lidt... Det var bare spild af penge, jo. Det var kun spild af penge, det var, at jeg købte den så. Altså, jeg kan ikke finde den, for jeg gider sgu ikke til at bare sælge den derinde fra. Men jeg kører lige her hen til det sidste her. Hen til den her. Hen til rækken her, og... ja... Det er bare dejligt. Det er et bort dejligt. Og... der var den der! Så fik vi der... resten nogle flere battles. Hvis I vil gerne vil se mere sådan ud her, så husk at smide et like og det der. Det vil sige, jeg vil sætte stor pris på. Og det er virkelig, jeg er virkelig glad for, at I vil se meget af det her. Fordi jeg synes, det er virkelig sjovt det her. Hvad fanden. Jeg synes, det er virkelig sjovt det her, når det her skal ske. Jeg synes, det er virkelig funny, at jeg får lov til at lave sådan noget her, og I vil gerne vil se sådan noget her. Det sætter jeg faktisk stor pris på. Virkelig stor pris på. Så jeg tager de to sidste rækker her. Og så tror jeg bare, at vi leder efter den der fandt der. Men jeg har hørt noget med, jeg livestreamede på Twitch. Tristan_.
farmplayer_dk. Det er det, jeg hedder inde på Twitch. Og jeg husker at følge mig derinde, fordi jeg vil gerne have flere følgere. Og jeg lægger masser af cringe og alt muligt pik ud derinde. Eller der er muligt lort, mener jeg ikke pik. Det der dude-ord der, det er bare lad som om, der aldrig kom ind i videoen. Som I kan se, så kører jeg lige i det der. Så presser jeg lige, at det siger. Tør! Så var det rigtig dejligt. Og så her. Den er fuld hjem lidt. Okay, det er bare at rip den. Jeg kan godt lide det her til sidst her. De to, det sidste række her. Den der, som I kan se der. Den sidste række der, den der, tror jeg, vi tager. Altså de baller her, dem samler jeg så nok op i næste episode. Jeg slutter ikke episoden lige nu, men jeg slutter nok, når det er, når jeg har lavet lidt mere end kun har pressen. Vi skal også have tømt majtaskerne og alt det der, jeg er psykopat. Det er alt det der tingeste der. Forsvært det her, mand. Men det er dejligt. Alle de ting, jeg skal lave, så jeg ikke keder mig, så jeg kan lave YouTube. Det her, det er mit liv, YouTube her. Så jeg skal kede mig og lave lort og alt muligt. Og hvis Elias Snoop Gaming laver lort på sin kanal, så hop ind på farmplab.dk og så husk at lave en masse ting, der. Så bliver jeg da også færdig med at presse. Det sidste der er, det godt, det tager jeg bare over for kamera. Det gider jeg ikke til at tage nu. Sådan der. Det var det. Giver jeg den gas af stedet der. Boom. Nu til Benny. Benny er ny. Er en ny trend her på kanalen. Benny. Benny Busboy. Han er virkelig en god hund, Benny er. Jeg er glad for, at jeg fik Benny. Men om jeg holder af. Så. Nu skal jeg lige have noget tømt mig, tasken. Den er nemlig fuld. Så jeg løber lige derovre. Det er det presser jeg nok på i næste episode. Det er virkelig godt høstet den. Der får lige se, hvordan mellemrummet er imellem linjerne. Så. Men jeg kan ikke finde den traktor, det der er pisse irriterende, mand. Fordi den er faktisk mega sej og stor, den fandt der, som vi faktisk skal bruge. Jeg vil faktisk gerne bruge den på det her. Nø. That's your way. What the fuck? What the fuck? Det er bare lige pludselig bare. Okay. Snap, og så er det væk. Så er det forsvundet. Hold da lidt, jeg skal lige hen noget til jer derude. Jeg lukker lige min dør, så min stopper ikke kan høre det. Så nu snapper jeg, og så kommer jeg tilbage igen. Så er jeg tilbage igen, eller sådan. Hvad var det, tog lidt tid for, at den snappede, men altså. Du, fordi lyden er måske lidt fucked up. Jeg skulle lige redigere lyden, og det der blev pest der. Eller pappa pest der, men. Men det bliver da fint nok. Når jeg sidder og kigger optagelserne igennem. En god redigeringsmand er jeg godt nok heller. Jeg er jo ikke en mand, jeg er et barn faktisk. Jeg er ikke så god til at redigere, når man er børn. Når man er barn, så går man ikke meget op i redigering af det der. Det gør man ikke, når man er barn. Det må man ikke. Don't do that at home, kids. Som I nok kunne se i første episode, der var det meget anderledes, det her inde i tingene. Men det var fordi, den har slettet alle mine filer, min PlayStation, og det blev jeg ikke så glad for, fordi så den har slettet min map. Men den her map her,
den vil vi ikke have for Fællesbroen. For jeg bygger lige nu en. Den her map er blevet bygget på Fællesbroen. Jeg tror, vi vil kalde den for... Er du klar? Vi kalder den for det, som en nede på Twitch-kanalen, han har kaldt den. Han siger, at vi skal kalde den for... Vi skal kalde den for... Hvad var det nu, han sagde? Finder vi lige. Okay, han sagde, at vi skulle kalde den for... Borest Farm. Det er dårligt. Jeg kan ikke bestave til Borest, men han sagde også, at man kunne kalde den for... For hvad hedder nu om... For Barley? Eller for... For... Kornfarmen. Vi kalder den selvfølgelig for Kornfarmen. Godt forslag, dig som fandt på det, der er ude i min Twitch-kanal. Det er jeg virkelig glad for, at du kalder den for det. Kornfarmen. Er du klar? Så går vi ind under her. Skal jeg lige save. I må gerne efterligne, hvad jeg har gjort derude. Prøv at se, hvordan det ser ud. Det her andet, men det her. Korn. Ja, der står korn. Korn. Hvad står der? Kornfarm. Farmer. Kornfarmer. Kornfarm. Fantastisk navn, du har fundet på dig, som er nede på min Twitch-kanal. Du er virkelig en guttermand. Så har vi Kornfarmen. Hvor er det dejligt, det her. Noget nyt her på kanalen. Kornfarmen er opfundet. Det her. Virkelig godt forslag af dig derude. Høj, hvad? Du har været så kreativ. Så jeg vil sige tak for den hjælp, jeg har fået. Men jeg kører ned med det her korn her, og så slutter jeg den her video her. Det har været lidt en episode 3 i det her. Og det er jeg sygt glad for, at I vil se så meget af det her. Jeg vil i hvert fald gerne lave det her til jer. Fordi jeg er virkelig, virkelig glad for det her. Og den her gang lavede jeg min intro så hurtigt, som jeg plejer at gøre, men jeg kan jo sige den rimelig hurtigt. Skal jeg lige prøve at sige den? Og så vil jeg velkommen til en video. Jeg skal løbe fra min 18. episode 3. Men om slutningen, der siger jeg bare alt det der, vi ses og det der. Men det gør jeg ikke nu. Det tager sin tid at køre hernede i 25 km i time. Der kom tøjet, sgu da. Nej, prøv at se. Der, nej. Okay. I nåede ikke at se den, vel? Det nåede jeg ikke at se, vel? Åh. Det var virkelig funny. Lige pludselig kommer det der ind. Åh. Ja. Nå, lige måde. Nu går vi lige det sidste her. Vi kører lige hen. Close cover. Og der er rigtig meget, der skal lønnes ud her på det her job her. Fordi jeg har så mange workers på. Og der skal i gang. Ja, dyt bot. Jeg skal faktisk dreje nu. Nej, hvad satan. Så er jeg heroppe. Det var det, jeg havde ventet på.
ved at læse kornet af, og så siger jeg bare tak, fordi I så med. Ja. Tak, fordi I så med. Jeg håber, at vi ses i næste episode af Farming Simulator, episode 4. Hej.